Sidder baby og Matteo holder baby. Ja, baby. Kan du give et kys til baby? Muy bien, Mateo. Dale un beso al bebé. Muy bien, bonito. Baby. Ja, baby. Det var baby, der gav et kys til Matteo. Ja. Det var godt, skat. Ja. Matteo, kan du huske, hvad baby hedder? Felix? Ja. Ja. Det er rigtigt. Det var godt. Nå. Det er baby og Matteo. Hvad? Hey, baby. Baby. Det er baby, ja. Tror du baby er sulten? Ja. Skal vi give ham noget at spise? Ja. Ja, det var godt, skat. Så giver vi